好，
Hunger. Vorfahrt.
Ja, auf der Höhe steigen einmal. Starten. So oder so? Fahr's auch nicht. Ja, go! Go! Ja. Wieder aus dem Land. Einer ran. Vorne, auf. Gut. Husk at komme helt op af, når du kommer op af stolpen med skøjten, med højre skøjten, så prøv at dreje venstre skøjten lidt frem, så nu kommer til at sidde helt langt i mållinjen, men kommer til at dreje kroppen lidt frem. Ja, der, op. Kig over skulderen. Og ind og ram. Og så frem lidt. Sådan, ja. Sådan. Nu er det. Øvelse ikke gå ned på knæ, øvelse ikke gå ned på knæ, bare ned til stolpen. Der, kig over skulderen, og ind til stolpen. Godt, og frem. Stærkt. Ni, kom ind. Tag mere. Tag mere. Ned. Kig over skulderen. Og ind og ram. Godt. Kom her. Høj. Godt. Og ind og ram. Og frem med skøjten sådan her. Yes. Ja. Ind og ram. Og frem med skøjten. Sådan. Ja. Så. Op. Høj. Og ind. Yes. Godt arbejde, Sabi.